Please. Der skal ikke komme flere ind. Mit hjerte banker helt vildt. Nej. Hvis Djurman taber. Stop her. Nej. Drenge, kom så. Jeg er ikke engang inde, dreng. Jeg er også sådan, wow. Drenge, jeg har kun 3% med en Asimo. Hvad sker der? Hvorfor gjorde jeg det her? Kom nu, stop. Nej. Kom nu. Nej! Drenge, vi har lige så meget procent, næsten lige så meget procent som ham til sammen. Kom så. Hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor? Drenge, vi har den. Nej! Stop. Kom nu. Vi har den. Hvis jeg vinder, hva'? Jeg bliver fucking glad. Kom så. Kom nu. Nej. Please. Kom nu. Nej. Nej! Min hånd!